habe ich Jens, den Storfisketreiber, in Aktion. Aha, seht den intelligenten Hinsicht. Jawohl, ihr Faller. Die Herr Körber. Alle Räume, die das gehen mit dem Jul, halte ab, man. Ich kann laut auf den Quicker, die Bär. Nebe! Never, ever, ever. Gut, gut. Eating. It's good for eating. Good food. Better for eating Jack. Nein, nein, die Bluefish. Eine Bluefish. Wollen Sie mal einen Nadel? Ich habe gerade nicht so breit. Die sehr gut hier, die richtig gut Fisch. Nochmal. 3-3-3-3-3-3-3. Ein Käft. 3-3-3-3-3. Schau ab. Und noch Fisch gelegen. Schau, wo du ich schon richtig. Stanks, litt heuer ab. Ja, so denn. Schau mal, guck mal, ich sehe aus. Ja, ich habe einen Spanker. Aber ich skatje über da. Ach, skatje über da. Wie den Spanker, så skal du speed up indtagningen. Er vi glad? Ja. Kan prise blive så? Ja, så Jens Gordy. Ja, ja, ja. Du er ikke syret til, vel? Åh, oh, ja. Yeah. Hvad for helvede? Ej! Fik du det med? Ja, jeg ved sgu ikke. Jeg tager alt med. Wait. Det er stille der. Ikke i motor, ikke i motor. Okay. Det er fisk. Ja, for helvede. Moham, Moham, ja. Ja, Moham, Moham. Det er fandme godt. Haha! Ja! Yeah! Jens! Åh, helvede! Det er sæt flot. Åh, det er god med sådan. Den er flot. Pas på den her stærke, store krog, og så der har den voldsom... Hvad har den? Den har voldsomme tænder. Ah. Giv mig noget lukker. Åh, der er så stukket vildt. Hey. Hvad så den der? Særligt. Jeg er oppe til en tarmer. Åh, helvede en fisk, mand. Ja, det er det, jeg må. Det er mig bredt. Okay. Ja. Okay, nu må I være din mor hurtigt. Kom igen. Very dangerous. Very dangerous. Fish, right? Yeah. That's an obvious. I wish you don't put these good memory. Big young. Yeah. How about the more point? What's the last one? That's a good one. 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 Okay. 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 One photo.